Hej og hjertelig velkommen. Denne video er lavet af Privat Rejsekonsulent for at vise dig forskellige former for ferie, du kan komme på sammen med din familie. Denne film handler om at tage på camping. Vi har prøvet enormt mange forskellige former for ferie. Vi synes, det er sjovt at prøve noget nyt en gang imellem. Så et år prøvede vi at tage på campingferie. Du behøver ikke eje en campingvogn for at tage på campingferie. Der er mange steder i Europa, hvor der er campingvogne, hvor man kan leje på selve campingpladsen. Det var en rigtig god oplevelse for os som familie, men endnu mere for vores børn, fordi de havde den frihed, at de kunne løbe udenfor og lege, når vi var hjemme på pladsen, imens vi sad og fik en kop kaffe og slappede af. Hvor når man er på hotel, så kan de ikke lige løbe ud og lege, når vi er på værelset. Den campingvogn, vi lejede, havde to soveværelser, et bad og toilet, og et lille køkken og et spisehjørne. Eller man kunne vælge at sidde og spise udenfor. De fleste campingpladser har nogle dejlige swimmingpools og andre gode udfoldelsesmuligheder for børnene. Den allerstørste fordel ved en campingferie er, at børnene kan løbe ind og ud, som de har lyst. De er ikke låst fast af at være inde på et hotel, og de kan nyde naturen og dens omgivelser. Samt når børnene er kommet i seng, kan I sidde ude under stjernerne og få et glas vin, imens børnene sover trygt inde ved siden af jer. Du kan også gøre ferien lidt billigere ved selv at lave de fleste måltider i campingvognen, og så kun gå ud og spise et par gange. Det gør ferien væsentligt billigere. Der er flere måder, hvor du kan komme på campingferie på. Du kan enten vælge selv at køre i din bil ned igennem Europa, og så har du bilen, når du er på ferie. Eller du kan gøre ligesom vi gjorde. Du kan finde et billigt fly og flyve derned, og så leje en bil, når du ankommer til destinationen. Så hvis du ønsker frihed i løbet af opholdet, både når børnene er vågne og når de sover, så kan vi klart anbefale, at I tager på campingtur med familien. Som privat rejsekonsulent elsker at sige, at rejse er at leve, så lev livet og planlæg og bestil din næste ferie nu.